Manden, der har tusindvis af bolde bag sig, er kendt for sit hårdslående smash. Men han har flere tricks i catcheren. Det her er den oprindelige, som jeg legede med en del over før, så endelig tog mig sammen til at lave den, inden vi Copenhagen Masters for jeg tror det er en 5-6 år siden. Og den går jeg op her, møder bolden, får modstanderen til at tro, at jeg vil spille lige, og så slår jeg så den her vej nedenom og lægger den kryds. Det nye, der skal afprøves i Copenhagen Masters mellem jul og nytår, ser sådan her ud. Nu prøver jeg så at lave den, hvor jeg kører den her vej og kører den her vej nedenunder. Det vil sige det modsatte. Og det er jo klart, det er jo ikke så naturlig en bevægelse som den her vej, fordi der er noget i håndledet selvfølgelig, der blokerer. Meget, meget risikabelt slag, men hvis det lykkes, så er det en fed følelse. Jeg tror faktisk, at jeg i hvert fald den sidste del af min karriere vil forsøge at få lidt flere af de her elementer ind, fordi det er også med til at gøre, at modstanderen bliver usikker og ikke aner, hvad der kommer fra min side. Karrieren er nu ikke på vej til at blive slået ud af banen forløbigt. Den lille finte kunne jo bruges i Beijing til sommer. Man skal have nerverne i orden, hvis man laver sådan et slag i en OL-finale, men man ved aldrig, det kan være, at det er det, der skal til, for at jeg kan få nappet en OL-medalje. Det vil jeg, hvis det er det, der skal til, så vil det være mig en stor, stor fornøjelse.